Og action. Så er det blevet fredag. Goddag og velkommen. Klokken er lige på minut over 1. Det er så fredag den 5. november. Det kan man nok ikke se. Men god ferie, god fredag, god weekend. Jeg vil ikke noget specielt. Jeg vil bare lige lave en video på et par minutter, inden jeg begynder at uploade. Jeg har 40 GB spilvideo igen. Yes, jeg har ligget og spillet det der Gold Rush The Gamer, har jeg ligget og spillet 3,5 timer. Igen upload, men jeg tager en pause for det spil, for i aften af kører jeg American Truck Simulator nok lige 10-14 dages tid. Det kan så være til december, jeg så køber et helt andet spil. Jeg har kigget på et spil, der hedder Fishing in Barents Sea. På dansk hedder det Fiskeri i Barentshavet. Det tror jeg op i Nord-Norge eller andet sted. Det er sådan et simulatorspil, hvor man skal gå ud og fiske. Kan man få noget download, DLC-pak, download-pack, content, jeg ved ikke hvad det hedder. Det hedder DLC, det hedder sådan nogle pakker, man kan købe på Steam. Med spiludvidelse kan man få noget med noget krabbefiskeri, og man kan få noget med nogle fire ekstra fiskebåde. Det spil kunne jeg faktisk godt tænke mig der. Det køber jeg måske til december, selvom jeg overhovedet ikke har råd. Jeg har lige hævet mit kviklån med 200, så jeg har lidt penge, og jeg har lige været på min netbank. Og jeg har lige overført den til min husholdningsforbrugskonto, hvor jeg har to forskellige lønkonti. Så jeg vil lige ned og hæve 100 kroner i pengeautomaten, så jeg har det kontant. Så vil jeg ned i Lidl og købe. De har stadig de der billige boller til 1,5 kroner. Og der er også gratis kakaomælk. De har sådan en kaffeautomat, fordi de er åbnet for det er snart 14 dage siden, de er åbnet. Men der er altid mange børn og unge, der står i kø lige nu der. De er jo fri nu fra skole, og de skal på fritidsshow. Så jeg kan ikke lige altid få fat på sådan en kogt gratis kakao, fordi der står mange børn og unge. Og de bruger jo YouTube. De kan jo genkende mig, og så bliver jeg jo råbt af andre og ansatte. Det må man godt. Man må godt sige hej til mig, når man møder. Man må også godt få en selfie og sådan nogle ting. Jeg plejer ikke at være i dårlig humør, også selvom jeg skulle være i dårlig humør en dag, så må de unge også gerne få en selfie. Yes, så indtale, jeg vil bare indtale ud af døren. Det er derfor, jeg tripper sådan lidt rundt. Jeg har bare stået op kl. 9 nu, og så har jeg spillet. Men det er jo vinter nu, nu er det koldt, og det er vinter, det er koldt, og jeg har ikke rigtig nogen penge, og jeg ved ikke, hvor jeg skal gå hen. Yes, jeg har ikke sådan specielt meget lyst til at gå ned til Furesøen. Der er bare iskoldt og tomt, ingen mennesker, der er mørkt, og jeg ved ikke, hvor jeg skal gå hen. Så har jeg ikke nogen penge, og jeg har heller ikke nogen Lyngby. Hvad skal jeg lave ned i Lyngby? Jeg har ikke nogen penge. Jeg har penge på min kassekredit, så hvad så skulle jeg tage ned med Lyngby til 100 kroner? Jeg kan se, at det blæser nu. Jeg kan se, at de der blade, de fiser hen over græsset. Jeg har mine læsbriller på. Det har jeg, fordi jeg skal til at rode med den skærm om lidt. Så jeg tror, der er koldt og blæsende derude. Jeg har ikke lyst til at gå ud i skov og stå og fryse. Yes, jeg tror, jeg tager ned og købe de boller. Og så vil jeg købe en lille bitte pose slik til 10-15 kroner. Det ved jeg ikke, om jeg skal til 20 kroner. Men det finder jeg ud af, men så vil jeg bare se Netflix og slappe af. Men jeg forestiller mit spil, halløj, men det bliver bare så andet spil nu. Jeg kommer tilbage til det der Gold Rush The Game, men det er jo et spil, man skal grave med den der gravko. Og jeg har ikke sådan lige lyst til at bruge 100 timer de næste 14 dage til at bare grave med den der gravko. Nu synes jeg, jeg har gravet nok. Jeg har spillet det der spil hver dag i 12-13 dage nu. Og lavet 280 videoer, så nu tror jeg, jeg vil køre med. Jeg har et nyt map. Jeg har en ny stat. Utah State i USA er købt til American Truck Simulator, så jeg har noget nyt indhold på det. Det er kun én gang om året, der kommer sådan en ny stat. Det tager jo et helt år at lave sådan en stat. Sidste stat, det var en, der hed Washington State. Det ligger oppe på østkysten, nord. Nord fra Oregon ligger Californien, så ligger Oregon State, så ligger Washington State, så ligger helt op til grænsen til Canada, hvor der også ligger Seattle. Det er der, hvor Microsoft har deres hovedsæde.
Og Boeing flyfabrik har deres hovedkontor i Seattle, det ligger i Washington State. Og Washington D.C., det er noget andet noget. Det er en stat på vestkysten. Nej, det er på østkysten. Ned syd for New York, det der, hvor det Hvide Hus ligger, og Capitol Hill og det der. Jeg ved ikke, hvad Washington D.C. står for. Yes, men nu vil jeg ud og købe nogle boller, jeg vil videre. Nu der tripper rundt. Jeg skal have en god weekend. Kort.